Carlsen, hvad siger du til det? Det var rigtig fedt med en stor sejr i dag. Vi spiller rigtig godt. Der er selvfølgelig rigtig mange, der skal køre selv. Men der er plads til det, som der var i dag, så synes jeg også, man skal gøre det. Så ja, det er en dejlig sejr. Jeg er klar til finalen. 10-0 ja. I en semifinale. Ja. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Ja, jeg tror lige, vi var helt oplagt til den her kamp i dag. Det virkede som om, at bussen også alle var sådan tæt, og klar og sådan noget. Så men rigtig fedt. Havde I forventet, at det skulle blive så vildt? Overhovedet ikke. Altså, overhovedet ikke. Vi sad og snakkede, vi var sådan, ej, hvis vi taber og sådan noget, ikke? Så vi spillede godt, så tænkte jeg 4-0 og sådan noget, men altså slet ikke 10-0. Så det er rigtig fedt. Hvad siger du om din egen indsats? Altså, jeg ligger meget defensivt i dag, hvor jeg også skulle frem, og selvfølgelig er jeg ikke den store dribler, så det er ikke lige mig, der shiner igennem. Det er måske mere de der dribler, ikke? Men altså, jeg synes, jeg ligger meget fint med her, og så samler op og spiller bolde, så det er fint. Og hvad siger du om Funk? Ja, Jose, hun er fantastisk. Hun spiller rigtig godt, og hun dribler rigtig meget og spiller de rigtige bolde, ikke? Men måske også lige slippe den lidt, men det, sådan er det jo. Hun er jo sådan en spiller, og der er plads til det, og hun er dygtig til det, så selvfølgelig skal hun altså gøre det og score så mange mål. 8 kasser. Ja, det er sgu stærkt. Så er det på plads. Ja, bare hun også skal i finalen. Hvad nu? Nu er det finalen. Ja. Hvad så? Så skal vi hjem, og så skal vi lige, vi skal lige tage de møder, vi plejer at tage, lige snakke nogle ting igennem og sådan noget, men så synes jeg også, vi er godt oplagt til finalen faktisk. Jeg synes, vi er klar. Har du haft det her møde med spillerne før, som vi talte om? Ja, det har jeg. Og vi snakker også om det lige inden banen, så at folk lige husker det, så hvis man står og snakker om det dage før, så i hvert fald glemmer det, men folk husker det, det var rigtig godt. Og hvad var det, du huskede? Det der med, at man skal ture på udskallen og høre efter, hvad man siger, og ja, bare tro på sig selv og spille bolden, som de har lyst til at spille, i stedet for altid at køre på for eksempel vores præmisser og sådan noget. Altså for nogle af dem, som ikke er de store stjerner, til at shine? Nemlig. Okay, hvordan synes du, det gik? Jeg synes faktisk, det gik meget godt i dag. Altså vi har for eksempel sådan Tim Frede, som plejer at spille bak eller kant, så plejer at være sådan en meget stabil spiller og sådan noget, som kommer ind i midten i dag og gør det rigtig godt og får spillet nogle gode bolde og sådan noget. Så det synes jeg er rigtig fedt. Og her til sidst, vi ser nogle gange, at du sådan trækker dig lidt i taklingerne. Er det noget, der var bevidst, at du er skadet eller noget? Nej, overhovedet ikke. Det var bare lidt, fordi der var nogle andre, der sådan var tættere på, synes jeg. Okay. Så, ja. Finalen, hvad er gameplanen der? Det er, at jeg tænker, at vi stiller op, som vi gjorde i dag, faktisk. For det var en rigtig stærk opstilling, og vi havde en god bænk, som kunne komme ind lige og køre lidt på de andre. Ikke? Og så tænker jeg, at vi skal spille, som vi gjorde i dag, men altså starte med at spille den rundt. Og så køre højt pres fra start. Så, ja. Og hvad så? Så skal vi score en masse mål og spille den rundt, men også køre selv, ligesom Jussi gjorde. Og hive pokalen med hjem. Ja, det skal vi. Er den hjemme, eller hvad? Nej, den er ikke hjemme. Sådan type er vi ikke. Det kan godt være, nogen tænker, vi er sådan. Det er vi ikke. Vi vil gerne gøre det til det sidste, sådan, så vi ligesom er fortjent at få den der pokal. Heller ikke efter 10-0 i en semifinale i verdens største skoleturnering? Nej, heller ikke efter det. Vi skal spille godt, før vi kan vinde. Og det er heller ikke fedt at vinde, og så spille mega dårligt. Og vinder I? Ja, det håber jeg. Ja, det gør vi.